Spørgsmålet er, om du er til, hvad tænker Morten Ræsen i virkeligheden på humor? Ja, nu må vi se, jo. Lad os se klippet. Og hvis vi så bare lige kaster et kort blik på en af de andre historier, som i den grad giver genlyd ud over hele verden. Ja, det er jo altså selvfølgelig historien om FIFA-bossen Sepp Blatter. Hvad tænker Morten Ræsen i virkeligheden på humor? Ja. Han siger simpelthen fisseboss. Ja, det er det, han siger. Det han gør, og vi vil gerne se den igen. Historien om FIFA-bossen Sepp Blatter. Og det fede ved at lave fjernsyn, Uffe, det er, at man kan manipulere. Så hvis vi fjerner en lille pause, ja, så siger han simpelthen en til en fisseboss. I historien om fisebossen Sepp Blatter. Sådan er det. Sådan er I medier jo. Ja, ja, det er det. Det er en stor manipulation, ja, det kan jeg lige så godt sige. Jeg kender det.